damer og herrer, jeg vil gerne præsentere redaktionschefen på den unikke radiostation, Radio Runkedor. I studiet er redaktionschef Dorte Rømer. Det lød godt nok meget officielt. Ja, og nu fik jeg drømmen om at være amatørskuespiller. Det har jeg glædet mig rigtig meget til. Men det er jo noget helt andet, der er langt vigtigere end min lyst til at lege et sted, hvor jeg ikke har været. Det er jo sådan, at nu sker der nemlig det på Runkedor, at vi får endnu et nyt tilbud. Og det er dig, Rømer, som ikke nogensinde har kunne skjule din nysgerrighed for snart sagt alt. Det har jeg oplevet i snart 3-4 måneder, vi har arbejdet sammen. Derfor var det fuldstændig indlysende, at du selvfølgelig skal stikke snablen, jeg vil en elefantkanal, at du selvfølgelig skal stikke snablen ned i nogle af de ting og de emner og de mennesker, som interesserer dig. Giv mig en hurtig forklaring på, hvad er snablen? Dorte Rømer med snabel nede i. Det er et radioprogram om spændende menneskers spændende historier. Og det spænder vidt. Goddag. Jeg har jo den her tese om, at der er en bog ved hvert menneske. Og det er både den, jeg er interesseret i, og nogle gange så er det historien bag historien. Og det er jo fuldstændig et ikke-journalistisk egotrip, fordi jeg er jo ikke uddannet journalist, så jeg stiller jo ikke hardcore spørgsmål. Jeg er interesseret i at fremhæve et menneskes unikke ting, som jeg har stiftet bekendtskab med. Og derfor kommer vi også rundt om i krogene. Derfor må jeg også angribe hvert emne og hver udsendelse fra en forskellig vinkel. Den første, vi har igennem i det her afsnit, det er jo en astrofysiker, Michael Linden Wørnle. Og jeg er jo fuldstændig henført, både fordi jeg er syg med astrofysik og synes, det er så spændende og uangribeligt. Og så har vi en af Danmarks allerbedste formidlere. Han har også fået priser for det. Og han har faktisk lagt sit smukke kontrafej bag mikrofonen og doneret tid til os. Det er fandme spændende. Og så kører vi jo altså over til mennesker, hvor jeg tænker, gud, der er ingen, der aner, hvem de er. Vi har en skuespillerinde, David Bateson, som er en af mine kollegaer, som er måske Danmarks allermest kendte, fordi han lægger stemme til et computerspil, der hedder Hitman, som har 300 millioner brugere om dagen. Det er jo helt crazy. Og så er der en meget personlig kontakt. Hvordan kan man komme fra en urimelig baggrund med overgreb, med altså forestille dig det værste af det værste, og så alligevel komme ud på den anden side, leve med de sår og de ar, og være et skabende, kreativt, kunstnerisk menneske, og bruge det til noget. Det er så interessant. Og så er der jo en masse mennesker, som er i pipeline. Det her program, det er ikke bare, at jeg sidder i mit lille biblioteksstudie, og så tænder jeg en mikrofon, og så snakker vi i 35 minutter. Det her tager, jeg må lige ved at sige, fucking timer, men det gør jeg ikke, for det er et pænt program. Det tager så lang tid. Researchen er lang. Vi laver selve optagelsen, og den er meget lang, og så klipper jeg den ned. Dybest set, fordi vi har en dialog, og derfor må jeg klippe mig selv væk. For det er jo ikke mig, man skal høre om. Det er jo vores gæst. Af og til laver jeg indlæsninger, og fordi her på Radio Runkedor kan vi jo ikke spille musik, fordi vi ikke har koda, så gør det også, at jeg simpelthen sidder og må komponere musik, og jeg er ikke musiker. Men jeg synes, at jeg skulle sluppet meget heldig omkring det. Jamen, det er jeg sikker på. Jeg ved det, vi har lyttet til en udsendelse, og de bliver gode. Og så kan vi egentlig godt lave en aftale. Du behøver aldrig mere sige til mig, jeg er jo ikke journalist, men fordi der findes jo, altså for det første er journalistik jo ikke en trosretning eller et genetisk forhold hos dem, der laver det. Man skulle nærmest tro dengang, men det skulle man, og det er der, hvor det går rigtig galt. Nej, sandheden er jo, at der mellem dit fag som skuespiller, aktør og instruktør, hvad du ellers har lavet, og i mit journalist, ja, og radiomand, fordi det er jo heller ikke nødvendigvis helt identisk at være radiomenneske og journalist, findes en rød tråd, og personer, som har bundet den røde tråd. For da jeg for mange år siden underviste på interviewkurser og skrev kompendier om det i Danmarks Radio, 30 år siden, 35, måske 40 år siden, der havde jeg gæstelærerinde,
og holde, og ligesom få kursisterne til at sige, at det er lidt spændende. Folk, de, hvis du for eksempel, det handlede om nogen, der kom fra provinsafdelingen, så skulle de møde nogen fra andre afdelinger. Det var også et kulturprojekt inde i Danmarks Radio. Og der åbnede en af gæstelærerne, som var en meget håbefuld ung montagemedarbejder, der senere vandt flere priser, med følgende bemærkning om, hvad det egentlig handler om, når man skal lave det fuldendte interview. Først og fremmest, sagde han på nordjysk, skal I være loyale over for jeres egen nysgerrighed. Og det er jeg. Men du er godt klar over, nu endte det med at handle om dig igen, ikke? Jo. Og nu skal du huske, at i det her program, hvor du rømmer med snablen ned i, der er det mig, der får lov at redigere. Så vil jeg godt bede dig om at klippe en ting ind, nemlig at jeg gerne vil fortælle, hvem det var, der var denne lærer, der talte om loyalitet mod sin egen nysgerrighed. Det var en filmmand, det var Ole Bornedal. Og så klipper jeg, for det gider jeg ikke. Nej, jeg gjorde det. Jamen, skulle vi så ikke være enige om, at det der med, at jeg er ikke journalist, at det behøver du egentlig ikke sige mere i mit selskab, fordi du laver god radio, og det er egentlig det, der interesserer mig. Og det gode er, du er jo redaktør på det, så jeg kan altid spørge. Rigtig god fornøjelse med Dorte Rømer, som har snablen nede i.